Foran dig er der en åbning i borgmuren. Her har engang været en port, men det var ikke en almindelig port, men en snydeport, der skulle føre fjender i baghold. Hvis du kigger på din guide, så kan du se, hvordan porten har fungeret. Når porten bliver slået i stykker, stormer angriberne ind i borgen, klar til at slås. Men i stedet for at stå ansigt til ansigt med borgens forsvarere, så er de fanget i en fælde mellem de høje mure, og de bliver beskudt gennem skydeskårene i muren. Skydeskårene er i dag tilmuret fra denne side, men de kan stadig ses på den anden side af muren. Hvis angriberne prøver at undslippe fælden ved at løbe videre ind i borgen, bliver de fanget i en ny fælde. De er nødsaget til at løbe i bunden af en voldgrav, og her er de lette mål for borgens skytter. Så selvom en port altid er en borgs svageste punkt, så kan man med snedige fælder nedkæmpe fjendens mænd uden at blotte borgens forsvar.